Den her, den er sgu da også fin. Er den ikke? Det er 30 FPS. Hvorfor ligner det, jeg er ude af fokus med den her? Det er det ikke. Hvorfor ligner jeg, at jeg har noget under øjnene? Hvorfor ligner jeg, at jeg har mascara på? What the fuck? Så hvis jeg optager nu, så altså, jeg ved ikke, hvordan det sidder nu, men det burde vel se fint nok ud. Det er meget wide, er det ikke? Jo. Lad os se. Er det så bedre, at jeg gør sådan der? Fordi så kan jeg også fuck med armene eller et eller andet. Oh, fucking no. Kan man se? Hvad nu, hvis jeg går hen til et spejl? Sådan noget. Så kan jeg jo se, at det er mørkt her. Sådan der. Så kan jeg jo se mig selv der. Eller kan jeg? Skal jeg huske at pege den mod mig selv? Ej, det så weird ud, gør det ikke? Jamen, det her det er mere naturligt, fordi så kan jeg også se mig selv. Jo. Jeg har bare tænkt mig at holde den sådan her alligevel. Når jeg har den nede af armen, så kan jeg bare gå og slappe af. Jo. Prøv at se, så kan jeg simpelthen bare... Wow, det ligner et fucking klamt Instagram-billede, det der. Det er bare mere behageligt at holde den sådan her. Lige så kan jeg, så skal jeg ikke have min arm ude sådan der. Nej, så ligner jeg også en eller anden sådan en rigtig vlogger. Men det gider jeg ikke være. Ellers tak. Skal sgu helst ikke være så obnoxious. Men nu har jeg været i bad. Man kan ikke rigtig se det, at mit hår er vådt, fordi det er så kort. Men det har jeg altså. Sværere. Wow. Mit skæg, det lader bare være med at være i lige sådan nogle få spots her. Så det ser vildt grimt ud. Men det er november, så too bad. Jeg kan ikke bare barbere det af, I guess. I look like a baby. You ligner en baby. Jeg er en lille baby. Jeg ved godt, jeg skulle have barberet mig, inden jeg gik i bad. Det plejer jeg altså at gøre, men det glemte jeg den her gang. Men det er ikke fordi, jeg er dum. Jeg er lidt dum. Men ikke den her gang. Det var en fejl. Jeg glemte det bare. Hey Google. Regner det udenfor? Det her er de højst placerede resultater. 20% chance for regn. Ja, det kan vi godt sætte. Skal vi ud på cykeltur? Ved du hvad, så længe det er over ørerne, så er det jo dejligt varmt. Det er det, vi går efter. Jeg ved godt, der er rådet. Shit, fuck up.
Jeg har købt appelsiner, og nu skal vi lære noget fashion, fordi det har jeg lige lyst til, og det er december, og noget fashion giver mig altid sådan en julehumør, eller giver mig sådan en julestemning, ish. Så ja, bare for hyggens skyld, fordi fuck alt andet. Det ser så fint ud her. Det er i hvert fald sådan, jeg laver det. Altså alt det her, det er fuck. Det er på mine præmisser. Er den zoomet helt ud endnu igen? Det mener jeg. Ah! Sådan der. Så nu. Er det dejligt fint, eller? Det er i hvert fald sådan, så der ikke er nogen klumper af sukkeret der. Så det er rigtig dejligt. Og det vi skal gøre nu. Det er, at vi tager noget bourbon. Det kan også bare være whisky. Det er sgu helt fint, hvad man lige selv vælger. Og så tager jeg lige... Jeg tager lige sådan en shotglas her, fordi... Jeg tager lige sådan en shotglas her, fordi så ved jeg præcis, at jeg gerne vil have cirka 2 shots i, eller 4 centiliter. Der er et der. Hak og tjak. Og så en toer. Boom. Hap og tjap. Og så er det bare lavet på igen. Den her kan vi stille til siden, og den skal til oppe. Sådan der. Og så tænker man jo egentlig, så har man bare en fucking... En bourbon med noget sukker i, og noget bitters. Eller hvad fanden man kalder det på dansk. Men vi skal faktisk også... Ja, fuck, den sidder fast i fryseren, man. Den største isterning, man overhovedet kan få. Og hvis man kan lave de der helt klare isterninger, så gør det for helvede. Men, jeg kan sgu ikke lave dem klare. Jeg kan lave dem firkantede. De skal bare være store i hvert fald. Yeah. Men inden vi putter isterning i, vi stiller den lige ud, så den lige kan komme lidt ned i temperatur. Fordi hvis jeg putter den i nu, begynder den bare at crack og sige k-k-k-k-k. Har man måske prøvet før. Nu tager vi en appelsin.
og en skræller. Fordi vi skal faktisk ikke bruge selve appelsinen, vi skal bare bruge skallen. Og man kan mærke, om den er frisk, om man kan, ja. Så vi har isen og det, og så har vi selve appelsinen, og så prøver man simpelthen bare, om man kan få en skræl helt op fra toppen. Og så hele vejen ned til bunden. Au. Skal jeg kraftet med mig selv. Se, det var rigtig langt fin i den der. Skide godt. Så har man den her. Og så tænker man, hvad fanden fuck, men skal man bruge det til en drink? Men nu skal vi bare se. Nu rykker jeg lige den her tilbage. Ikke så meget. Og så tager man simpelthen bare her. Og det kan måske ikke så meget se, men psh. Når jeg gør det, så kommer der en hel masse olie fra skindet lige hen over drinken. Og det spreder vi også lige rundt i kanten her. Bum. Og så tager vi den lige og placerer den noget så fint lige her i siden. Og så kommer vores sidste terning i. Og bum! En rigtig dejlig, fin, ikke kig på det røde køkken. En rigtig dejlig, fin old fashion. Og så fordi det er sådan en stor isterning, der er i, så går der meget, meget lang tid, før at den smelter. Så derfor har man en kold drink, som ikke bliver vandet. Og det er jo skidesmart. Ja. Jeg er ikke verdens klogeste i det her, men det her, det er, hvordan jeg laver det. Og det er det, altså, fuck dig. Jeg synes, det er spændende, okay? Fuck dig, hele din familie, mand. Det tror jeg egentlig var alt, hvad jeg havde for. Sådan der, så kan man se lidt mere. Ej, så kan man se alt rodet, sådan der. Nu skal jeg hernede, sådan så man faktisk skal se mig. Det spejler da ikke højt nok. Hej hej, vi ses. Tak fordi du kiggede. Jeg er glad for, at du kiggede på den her video. Husk at klikke på den der abonner-knap, og husk at klikke på den der like-knap, og alle de der andre knapper, der gør, at jeg måske kan tjene penge. Hvad andet, der giver penge, det er godt. Jeg kan godt lide det. Det er dejligt. Giv mig. Tak. Hej hej.